Ny dag igen, og endnu en ny vlog er simpelthen ude. I dag, der skal vi til noget, der hedder Dordrecht, men først er vi kommet forbi noget, der hedder byen Ortenbosch. Og om bag ved mig, der har vi simpelthen den lokale kirke. Den ligner sgu lidt, den måske en lille smule, den der er i rum. Ikke så meget, men lidt samme byggestil måske, ja. Det er flot af kirke. Nu går vi så ind i kirken, der hedder Basiliki von der Helgen Agatha in Barbara. Den er fandme flot. Det er en imponerende kirke. Og nu skal vi altså lige derop. Så kommer man derop på toppen, og hold kæft, en udsigt. Så kom vi ned i kælderen, men det meste af det hernede, det er ikke en kælder, som man kender det. Det er bare en udstilling, hvor du kan købe alt muligt. Ja, det jeg ikke fik sagt før, det er, at den minder lidt om St. Pauls i Cathedral i Rom, og det er jo også det, den er bygget efter, så ja. Så vi kom til noget bryllup, som var inde i kirken. Det er lige nu her, så. Yes. Jeg tror mest på, at det er en bånd, eller det. Ja. Det ved jeg ikke. Det gør de andre det ikke. Så har man også prøvet at være til et bryllup, inden vi selv skal til et her i august måned. Så har man i hvert fald prøvet at optage til det. Det er så, var så hollandsk det her, vi skal sådan set dansk, men ja. Så fik vi frokost. Jeg fik engang pastasalat. Han får noget, ja, også pastasalat, og kvinden i huset, hun får noget brød med noget skinke og ost. Nu er vi så i byen Dordrecht, som jeg snakkede om tidligere i dag, som vi vil tage til. Men den er vi i simpelthen lige nu. Og den er Hollands ældste by, for jeg ved min øresnegl. Den er, den ser det nymoderne ud her i hvert fald.
man ned til havnen. Hold da kæft et sted. Så står vi ude for en Ose Lebe Brunsværk Kirke, som jeg har her bag ved mig. Den er sgu stor. Stor satan. Rosekirke. Igen. Jeg kan godt komme til at tro. Det er mere specielt. Det er kønt, kan man sige. Hallo. Bag ved mig heromme, der har vi simpelthen rådhuse i byen. Flot. Stort rådhus. Nå, jeg bor. Det er godt nok en lang historie, der er blevet skrevet, og det er skrevet af den her fætter, som skriver videre hernede. Det er imponerende. Så kommer vi til en flot bro her. Luse kommer med udsigt ud til vandet her. Så vi var inde og anle i Albert Heijn, og med det så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen af for i dag. Tusind tak fordi I så med. Så må I huske at like, og så abonnere lige ned på kanalen her. Det vil jeg sætte stor pris på, at vi gjorde. Men så ses vi bare igen i morgen, når der kommer endnu en video ud. Hej.